Hvad så alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til endnu flere nøglekampe her på kanalen. Jeg tænkte, nu kom I af med nøglekampe, nu hvor jeg også har været syg og så videre, som jeg også forklarede i min anden video. Så har der faktisk ikke været nøglekampe i noget tid, og jeg tænkte, ved du hvad, nu prøver vi sgu at lave den igen. Der var faktisk her i tirsdags, de der Champions League og Europa League nøglekampe, de kom med. Der pakkede jeg Inform Guay, eller Guay, han, jeg er faktisk ikke helt 100% på, hvordan man udtaler hans navn. Ham fra Everton, går for 140k. Og det var rimelig lækkert, men det fik jeg desværre ikke på video, så jeg håber den her gang, mit pack kan faktisk være sindssygt på det seneste. Jeg håber, at den her gang, der kan jeg rent faktisk også pakke noget godt nu, hvor jeg rent faktisk optager. Så vi kan se, at vi får faktisk en 45k pakke og 1000 mønter forklaret med rimelig lækker præmie allerede der. En premium jumbo, jeg tror det er guld pakke, ja. Og så får vi en premium sølv spillerpakke. Faktisk kan være okay, hvis du er heldig at pakke nogle Extinct sølvspiller. Du får en premium guld spillerpakke, forklarer den her. En 25k pakke, mener det er. Og så får du en premium jumbo sølvpakke, forklarer den her. Så det er sådan, selve dem her er ikke de fedeste rewards, men 45k pakke forklarer altså alle squad building challenges'ne er faktisk okay. Så skal vi ikke bare hoppe direkte ind til det. Vi kan se den første her, Genoa versus Sampdoria. Og jeg tror faktisk, jeg har nok i klubben til at klare alle sammen uden at skulle hente nogen på transfermarkedet. Så vi kan i hvert fald starte med at se Calcio A. Vi har fra Genoa, har jeg masser at bruge af. Jeg kan ikke huske, hvad rating skulle være. Jeg tror, det var 76, så vi kan jo faktisk bare bruge sådan en som ham her, for eksempel. Ja, den skulle være 76, og så går vi videre til Sampdoria, hvor vi også har rigeligt med spillere, kan I se igen her. Dudicic, lad os se de to spillere ind på midtbanen her i hvert fald med det samme. Så har vi allerede de to spillere, og jeg tror på resten af pladserne, kan vi egentlig ikke bare køre med Serie A eller andet sted. Jeg vil helst bruge spillere fra klubber, jeg allerede har lavet squad building challengen med. Jeg ved, jeg har lavet fra Fiorentina i hvert fald. Højre bak. Jeg skal egentlig helst bruge nogle sjældne spillere. Lad os lige kigge, om vi har nogle sjældne spillere først og fremmest. Milan har jeg klar med, så vi kan passende sætte ham herinde for eksempel. Venstre midt, der har jeg ikke nogen damage. Har vi nogen sønder midt? Det har vi i hvert fald. Og der har vi sjældne spillere også. Endnu en Genoa-spiller. Vi kunne faktisk godt tage ham i stedet for ham her, så lad os gøre det sådan. Er der ellers nogen af de andre, jeg har klaret? Det kan jeg faktisk ikke huske. Bologna har jeg klaret, mener jeg. Vi skal også lige huske på, at rating egentlig er så okay. Minimum 4 nationaliteter. Vi har allerede 3 inden, så den er heller ikke noget problem. Højre midt. Ja. Sætter ham her ind. Venstre back. Har vi nogen der måske? Nakatomo har godt nok ikke lavet. Inter, men det er okay. Centerback har vi i hvert fald en sjældent spiller i Bastos, den er rigtig vigtig. Og så tager vi Cannavaro ind. Højreback kiggede lige før, der har vi Kongo. Og rating er der, ja, rating er der jo næsten allerede. Vi skal sådan set bare have en venstre midt ind. Jeg har ikke nogen venstre midt, men jeg mener faktisk, jeg har El Shaarawy i klubben, ellers så brugte jeg ham sidste gang, det kan jeg faktisk ikke huske. Det gør jeg så nok, men okay, så bruger vi Suso. Det går op. Vi har de tre, har faktisk 4 stjerne spillere, okay, men rating er der også. Kemien er der, det hele er der. Bum, klaret. Lidt til, at vi skal ud og bruge nogle af de der Serie A-spillere, fordi som sagt, jeg kunne godt tænke mig at bruge dem til squad building challengen. Jeg har allerede klaret 10 ud af 20. Men sådan er det. Det er, ja, heller at jeg bare hurtigt kan gøre det sådan, at jeg kan altid gå ud og købe spillerne for 1k eller sådan noget igen, så det er faktisk ikke rigtig noget problem. Scottish Premier League, hvor vi altså har Old Firm, hvad hedder det, Celtic versus Rangers. Og skulle der være nogen rating på her? Faktisk ikke nogen rating på overhovedet. Bare minimum 2 skotske spillere. Så lad os tage Griffiths. Og så går vi videre til Rangers. Og der ved jeg også, at jeg har nogle stykker i hvert fald. Ja, tager vi Krantjar. Så sætter vi de to ind. Så det er sådan set klaret. Max 6 spillere fra samme liga. Så lad os egentlig sætte. Hvis vi så tager Scottish Premiership spillere på pladserne her. Hvis vi har nogen overhovedet, jeg har ikke særlig mange skotske Premier League eller Premiership spillere, så går den i hvert fald op højre midt. Jeg ved ikke, om vi har nogen ellers, vi kan bruge derovre. Ham her, han går sgu sikkert nok. Og så skal vi sådan set bare have en anden liga hernede på de sidste pladser, så der kan vi jo tage, jamen, kunne man egentlig ikke bare tage Premier League? Det går 100% op. Vi tager Bardagan, centerback. Og jeg skal egentlig gerne give fuld kemi, faktisk, kommer jeg lige i tanke om. Lad os tage Simpson i stedet for, så. Eller lad os tage Janmart. Fordi så har vi en Watford centerbacks i Kapasele her.
tager Gilles Bougie på den anden, kunne vi sagtens. Venstre bak. Tager vi Holebas. Kan det give fuld kemi? Ja, det kan det godt. Vi tager bare målmanden ind, så giver det allerede fuld kemi. Lad os tage Mignolet. Således går det op. Kun 85 kemi skal man nemlig bruge, så det var sådan forholdsvis heldigt faktisk, fordi når det kun er 85 kemi, og du har loyalty på alle dine spillere, altså du kan klare den sådan der. 95 bliver det lidt svært i hvert fald. Vi har den næste her, Chelsea vs. United, som skal spille FA Cup kvartfinalen nu her på mandag. Og igen, vi skal bare ned til Premier League. Chelsea, jeg tror, ja, hvem kan vi bruge her faktisk? Skulle der være nogen rating? Det så jeg faktisk ikke. 79 vurdering, okay. Så det er nok en god idé, vi tager Kurt Zouma. Og fra United ved jeg, at vi har i hvert fald en enkelt spiller, jeg kan bruge, og det er Romero, som også er 79 rated faktisk. Wow, det er egentlig en høj rating, han har. Her har vi også allerede en sjældent spiller i Kurt Zouma. Max 4 Premier League-spillere må der faktisk kun være, og dem har vi allerede to af dernede. Så hvis vi nu sørger for, at de får fuld kemi hernede, lad os tage Marcos Alonso derude i hvert fald. Og så her tager vi, jamen så tager vi Sakko der, og så er det måske lige overkill at smide. Alonso derude, lad os gøre det sådan der. Så har vi de free Premier League spillere, to sjældne spillere også. Og så fyrer vi bare en random league ind på de sidste. Det kan jo være hvad som helst. Har vi noget i Bundesligaen? Ja, lad os gøre det sådan. Bosinski derude. Og jeg har kun en defensive midt, okay. Højre midt. Snupper vi ham der. Venstre midt har jeg. Ja, har jeg faktisk lige. Okay, lad os tage en tip, så. Offensive midtbanespiller. Halilovic. Jeg ved ikke engang, om det har givet nok kemi. Skulle der være kemi på det? Det lader jeg faktisk ikke engang mærke til. Ja, der skal være 90 kemi. Okay, jeg tror faktisk lige det nok går op, når vi sætter angriberne ind her. Hvis vi nu tager downgraded Werner og Kiesling. Jeg ved ikke, om det gør nok rating. Gør det lige præcis ikke. Okay, så det er vel egentlig bare Werner, vi skal have skiftet ud med Voland. Og det går op, ja. Igen, super easy. Og vi springer altså til den sidste her. LA Galaxy versus Portland Timbers. Og vi skal bare have én spiller fra en af klubberne. Og jeg ved, jeg har ikke nogen fra LA Galaxy. Jeg havde en enkelt, og det var fanden hedder han, Alessandrini, men han brugte jeg faktisk i sidste nøglekamp, jeg lavede. Men vi har heldigvis en Portland-spiller, og det er altså Paul, som vi kan se den her. Og der skal kun være 85 vurdering, og max 5 spillere fra samme nation, så jeg tænker på resten af pladserne. Der skal ikke være nogen rating. Der tager vi jo bare en eller anden random liga. Den russiske liga for eksempel. Har jeg sikkert en hel masse, vi kan sætte ind. Lad os egentlig bare tage nogle af de lidt skrald spillere, vi har, så sørg for, at der ikke er for mange fra, selvfølgelig, Rusland. Der må max være 4 spillere fra Rusland. Vi har allerede en indtil videre. Højre midt bliver vi så tvunget til at tage indtil, så der har vi to midtbanespillere. Lad os se, hvad vi har der. Der har vi eddermame mange. Hold da kæft, mand. Okay. Jamen lad os gøre det sådan der. Og lad os tage ham herinde også. Venstre midt. Ja, passer perfekt, når vi tager ham der. Angriber. Det er to angriber, vi mangler egentlig. Og så er vi der faktisk. Og vi må gerne have... Vi har allerede 1, 2, 3 fra Rusland. Så de to angriber må begge to der være fra Rusland. Og så har vi faktisk klaret dem. Så lad os gøre det sådan der. Og sådan der. Og så er den faktisk klaret. Nøglekampe. Ja. Det var nok en af de nemmeste, jeg har klaret indtil videre faktisk, fordi der var ikke nogen, ikke nok med, at jeg havde alle spillerne i forvejen, så var der faktisk ikke nogen rigtig challenge ved at klare det, så det var faktisk, det var forholdsvis nemt, og vi får altså en 45k pakke, så ja, lad os bare hoppe ind i pakkerne. Først og fremmest her tager vi altså Premium Jumbo sølvpakken her, der er hele 24 kort, det æder med mange i forhold til, at det er en sølvpakke. Springer bare animationen over, og her får vi noget fra, vi kan bruge måske. Ikke rigtig nogen spiller fra Squad Building Challenge Liga. Jeg så, vi fik en sjældent sølvspiller. Han ligger så over i Duplicates. Så det er højst sandsynligt heller ikke noget specielt, vi har fået der. Det er altså... Vi har faktisk fået en ord. Det er den japanske liga, eller sydkoreanske liga. Kan vi ikke bruge til noget som helst, og vi kan heller ikke bruge ham der til noget som helst. Jeg ved ikke engang, om de går for, når vi lige skal ligesom transfersen for en sikker skyld. Men okay, ikke fordi jeg forventer at få noget kort ud af den pack overhovedet, men... Stadig lidt en skam. Vi springer videre til den anden sølvpakke, vi har. Premium sølv spillerpakken, hvor vi altså får
12, eller hvor mange det egentlig var, det lagde jeg mærke til. 12 sølvspillere, tror jeg. Jeg får Berisha der, faktisk, fra Kosovo. Ikke et dårligt kort, han har. Men spørgsmålet er, om det går for noget. Ja, den østrigske Bundesliga, så der skal vi faktisk ikke regne med noget som helst overhovedet, desværre. Ellers nogle spillere fra liga, vi kan bruge, for faktisk ikke nogen overhovedet. Vi får ikke en eneste spiller fra en liga, vi faktisk rigtig kan bruge til noget. Og ham her, Kurci, går sikkert heller ikke for noget som helst overhovedet. Ja, vi kan se 600 coins. Der, det var faktisk lidt skuffende. Sølvspillerpakke. Nogle gange så plejer man godt at kunne få en spiller, der lige sådan går for 3k eller sådan noget. Og ham her går heller ikke for noget, desværre. Den skam, men okay. Har tre pakker endnu. Starter med premium Jumbo guldpakken her. Ikke en walker op, desværre. Lad os se. Får i hvert fald to sjældne spillere. Det er en offensive midt. Det er Kaká. Får vi faktisk fra Orlando City. Vi får Gignac også fra den mexicanske liga, som vi faktisk kan bruge på grund af squad building channelisten. Ellers får vi spiller fra den, hvad hedder det der så, det er den kinesiske liga. Og den kunne man også bruge til den kinesiske liga squad building channel. Så jeg kan faktisk godt overveje at lave den alene, fordi det er Peter Utaka, altså OB-legende. Kunne faktisk være sjovt at have ham, bare masken, sådan collector's item, you know. Gemmer resten af tingene i klubben og kviksælger de sidste ubrugelige ting. To pakker igen, premium guld spillerpakken her, lad os se. Hvad det bliver til, nogle workout her desværre. Okay, flere, det vil sige 84 rated, det ligner upgraded glik, som ikke går for en skid desværre. Det er lidt en skam, det er nok en af de værste, 84 rated spillere, man kan få. Lad os se, om han er overhovedet, ja, okay, går alligevel for sådan 1600-1700 coins, så det vil okay, I guess. Får faktisk nogle, CA-spillere, vi kan bruge først og fremmest i Turbo her, og får også en fra Napoli, men den har jeg allerede lavet. Så det er lidt ligegyldigt. Får en spiller fra den belgiske liga, så der er måske lidt der. Niasse lige scoret 2 mål for Hull versus Swansea. Måske en inform til ham her på onsdag, men det kan så også være fuldstændig ligegyldigt, når vi kun får hans formale kort her. Vi har sidste pakke her, stjerne spiller pakke guld. 45k pakken, lad os åbne den. Lad os se, hvad vi får. Ikke nogen walkout desværre. Kan vi måske få en god spiller? Dammit, heller ikke noget stort flere. Så det var faktisk meget, meget, meget skuffende packs. Og det er selvfølgelig typisk, at den ene gang, når jeg ikke optager en early kamp, packer vi en rimelig god inform. Og når jeg optager, så får vi ikke en skid. Men sådan er det. Får en serie A-spiller, det har jeg eddermame sagt. Jeg sidder egentlig bare, når jeg åbner packs, sidder bare og kigger efter, om der er nogen spillere, jeg kan bruge til de her squad building challenge. Ellers ikke noget specielt over de her pakker overhovedet. Der er det en upgraded spiller? Fra Sevilla der, okay. Har jeg ikke lige lagt mig egentlig set hans kort før, faktisk. Kviksel af resten når op på 200.000 coins. Det ser lækkert ud, faktisk. Men desværre blev det ikke til lige frem det bedste i de her packs. Sådan er det desværre, men ja, nu pakker vi det godt sidst. Du skam, jeg ikke fik det optaget, men kan ikke pakke noget godt hver gang. Udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige end tusind mange tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I er ny i videoen, så glem selvfølgelig ikke at hoppe ned og smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Endnu en gang, tusind mange tak, fordi er ligesom alle sammen. Og vi ses!